Hej og velkommen. Hvad skal du grille i dag? Hos DPG skal vi lave pulled pork. Vi har anskaffet os en nakkefilet, og den skal helst veje over 2,2 kilo, da der er noget trimning på den. Så 2,2 kilo og derover, det er en rigtig god vægt. Der sidder gerne lidt brusk på nakkefileterne, som selvfølgelig skal af. Og så lige trimme noget af fedtet heroppe. Man behøver ikke trimme alt fedtet af, fordi det smelter simpelthen under tilberedningen, den her lange tilberedning. Det tager jo en 16-18 timer at tilberede sådan en. På bagsiden her sidder der en blodåre, som også er meget rar at få ud. Og så sidder der lige noget løs kød her, som jeg også plejer at pille af. Sådan er. Så er den faktisk klar til at blive rubbet. De rubs, man bruger i dag, der består hovedparten af en masse paprika og brun farin. Og så er det ellers, og selvfølgelig også salt. Og så er det ellers, hvad man har lyst til, hvis man ikke køber dem færdige, hvad man gerne vil tilsætte. Der kan bruges hvidløg og løg og noget tørret oregano for eksempel, eller timian. Det er ligesom, hvad en smagsløg synes. Så er den her blevet rubbet, ikke for meget rub på. Så nu er den faktisk klar til at komme ud i grillen. Ved 110-20 grader i en 16-18 timer, så er den helt færdig, rigtig lækker, nem at trække. Så er der gået de der 16-18 timer, og her har vi brugt en kirsebærpille, hvilket har givet den her meget, meget pæne farve på den pulled pork. Og det giver os fantastisk sødlig smag til grisen. Så er vi kommet i køkkenet med den her pulled pork her. Den nemmeste måde at skille det ad på er med 2 gafler, da den er rigtig varm stadigvæk. Det er rigtig godt at få det, man kalder barken, simpelthen skorpen her, for den trukket godt i stykker og blandet imellem kødet. Det dufter godt det her. Og man kan se på det, hvordan det har taget imod røgen. Der kan man se alt det røde her. Det er simpelthen røg, der er trukket ind i kødet. Når man så har trukket den gris her, så kan man tage, fordi grisekød, svinekød i sig selv, det er meget, meget neutralt kød. Så jeg plejer lige at tage en lille smule af det rub, jeg har brugt på den, og så blande i. Der er nemlig også noget salt i, hvilket fremhæver smagen i kødet. Og så er det lidt afhængigt af, hvor fin en grad man vil have det delt i. Hvor lang tid man bliver ved med det her. Og der er jo lige til et måltid eller 2 i sådan en nakkefilet. Og den må gerne få lidt mere krydderi. Man skal bare passe på, at det ikke er krydderi, der tager over. Man skal stadigvæk kunne smage kødet. Det var alt for i dag. Tak fordi I gad at grille med os. Husk at følge med på DPG's Facebook-side og på vores YouTube-kanal.